Det er Sydfyn TV. Det er sportsmagasinet. Velkommen til. Det skal handle om fodbold. En af de stærkeste klubber, vi har i det sydfynske område, det er Tved Boldklub, der i sidste sæson rykkede fra Serie 1 og op i Fynsserien, hvor de har klaret sig godt i denne sæson. Holdets cheftræner, det er Kenneth Bryde. Ham har jeg inviteret i studiet. Velkommen til, Kenneth. Tak for det. Hvordan er det at være fodboldtræner på fynsserien Jamen, det er jo fantastisk. Det er jo en, det er jo en, det er jo en udfordring, øh, må man sige. Altså, nu har vi jo ikke været i i Fyns i, i, i ni år, øh, men det er fantastisk at være tilbage til til. Men øh, det, det er en udfordring, og det er spændende, og der er, der er mulighed i det, så det er jo fantastisk. Og selvfølgelig først skal vi snakke om i den her udsendelse, men øh, du er vel en mand og en knægt, der i sin tid startede i Tvede Boldklub. Du har brugt meget tid i tved. Ej, det, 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 må man sige. Jeg, er nok, øh, jeg har nok, nok brugt mere tid i Tved, end jeg har gjort noget andet sted. Øh, jeg startede jo som fireårig i Tved, og så har jeg været der siden. Så havde jeg lige et, et, et par år væk, men øh, ellers har jeg altid været i Tved. Øh, hvorfor blev det fodbold? Jamen, det var nok på grund af min storebror. Han spillede fodbold jo, og alle sagde op til sin storebror, så derfor begyndte jeg også at spille fodbold. Så... Og hvordan var så din øh, ungdomstid i Tved det var fantastisk. Altså det, det er noget, jeg husker fuldstændig klart. Altså det, det er nok den bedste tid som fodspiller. Det, det, det er ungdommen. Altså vi havde en, en, en fantastisk sammensætning af hold i uge 16 og u 17, mm. hvor vi havde en trup, der kunne konkurrere med de fleste på Fyn. Så det var en dejlig tid. Jeg vil spille helt lige op med OB og Dalum, altså de hele stærke hold på Fyn. Altså som jeg husker det, så, så, så OKS, OB og 13, den, for den sags skyld, dem spillede vi lige op med altid. Ja. Og hvad var du så for, for, en spiller? <laughs> ja, men altså, jeg var jo en offensiv midtbanespiller. Der var, ikke, der, der, var nok ikke det store løbepen, som i det, tror jeg, og der er mange, der kan skrive under på, men jeg så mig der selv som en kreatør. Mm -hmm. Så og da du så var færdig med at være underspiller i Tved, og du var på et stærkt hold, øh, så havde du vel ambitioner om at skulle øh, virkelig manifestere dig i Tved Boldklub som seniorspiller? Jeg vil sige både og. Øh, der skete jo det, at den, den, den stærke ungdom, vi havde, den blev lidt spredt øh, til alle venner øh, til diverse klub, både Svendborg og OB. Øh, og så stod vi nogle stykker tilbage, og så begyndte jeg egentlig faktisk at beslutte mig for, at nu vil jeg drosle lidt ned og bare spille mm. lidt hyggebold. Jeg tror, det var CR3 eller CR4. Øh, og så spillede jeg dernede i et halvt et helt år, mener jeg. Ja. Men øh, det var ikke med ambition om at komme lidt højere op? Nej, det var det faktisk ikke, fordi vi havde det godt, og vi havde en god sammensætning af spillere dernede. Både unge og, og, og ældre spillere. Man, man kan sige, man, man lærte hurtigt at blive voksen på, på et Serie 3-hold med, med spillere, der spillede på et højere niveau. Øh, og det var ikke så meget på træningsbanen, det var nok med i omklædningsrum, vi lærte at blive voksne. <laughs> Men var det ikke noget med, at du alligevel kom frem i hierarkiet? Jo, det var der. Det var der. Jeg, havde et års tid dernede, og Søren Stifgaard, der, der var, træner på det derværende tidspunkt, han hævde mig op. Øh, og det sagde jeg ja til, og så var jeg et, et års tid deroppe, og det, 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 gik over al forventning, både spilmæssigt og assist og mål. Og så kom øh, derværende træner øh, Peter Stifgaard og tog mig derop. Så du har vel næsten en rekord, du har spillet på samtlige tvedes <laughs> seniorhold? Det er, lige, det er lige før, det er lige før, det der. Ja. Ja. Men da du så først var kommet på fynseriehold eller Albanis hold, var det så sådan en ambition, her ved jeg holde mig fast og måske blive en af profilerne? Ja, så altså, da jeg kom op, øh, da, da, der følte jeg da selv, jeg var ydmyg, men jeg vidste da godt, hvilken kvaliteter jeg havde. Øh, men, men jeg fik kærligheden Og føle i tror øh, jeg tror det var 7-8 kampe, hvor jeg tror jeg samlet fik 90 minutter, øh, så det var hårdt. Så vi skulle faktisk hen til den første, første pause, øh, før jeg bede mig fast øh, på førsteholdet. Men øh, hvornår er det, du tager beslutningen, at du vil gerne overtage trænergærningen? Jamen, øh, mit, mit korsbånd ryger jeg bliver desværre skadet i en øh, træningskamp for, for vores anden hold, hvor jeg skal gøres klar til weekenden efter for albania øh, I første halvleg ryger mit korsbånd, og min menisk og min, min, min knæskal for at et ordentligt slag, så jeg er faktisk igennem øh, flere operationer for at blive gjort klar. Så det er, ikke, det er ikke et valg, jeg selv tager, eller det kan man godt sige, at jeg får at vide af min læge, at enten skal jeg stoppe med at spille fodbold nu, eller kan jeg ikke gå, når jeg er 30. Så det var jo mm. nemt valg at tage. Ja. Og så øh, stod der et andet hold, der var lige øh, rykket ned i CR3, der manglede en træner. Øh, jeg tænkte, det var meget sjovt at prøve. Det gik så ikke lige, øh, som vi som, er som, ja, forventet. Jeg tror, vi fik fire sejre og, ja. på hele sæsonen, men vi overlevede i CR3. Øh, så besluttede jeg mig for, at nu vil jeg lige prøve at give fodbolden et skud mere et års tid, men øh, fandt hurtigt ud af, at det, det kunne min knæ desværre ikke holde sig. Og så vendte du tilbage og, og blev træner for Tved? Ja, så var Tved Sandhold røget op i Tv2, og så blev jeg tilbudt, øh, og der var jeg to, og der havde vi to fantastiske sæsoner. Altså med, og det var også lige pludselig anden hold, der var lidt højere niveau. Det var i mellemtiden kom i serie 2. Det var kommet i serie 2. Øh, jeg tror, første sæson blev vi 8, og i anden sæson blev vi 5, tror jeg. Mm. Men vi havde en, en, god række unge spillere, krydret med lidt, lidt, aldrene, så det var en fantastisk trup. Ja. Men efter de to gode år øh, som træner for øh, andhold, så kommer der noget grænseoverskridende ved at mene, fordi som Tvidsdreng og kun være at Tvids så vælger du at blive træner i Rydkøbing. Ja. Altså, øh, øh, hvorfor? Jamen, jeg havde brug for, øh, jeg havde arbejdet på et koncept i nogle år, og øh, det så jeg jo, det lykkedes til dels på, på, på et andet hold, men, men, der er jo meget stor udskiftning også, fordi der kommer førsteholdsspillere ned. Så jeg havde brug for at få et, et førsthold for at se om de idéer, jeg egentlig havde, de, de var rigtige. Øh, og på daværende tidspunkt der, der var det ikke muligt i tv. Øh, så jeg blev kontaktet af Rydkøbing, og de lå i 2 på det tidspunkt. Og øh, det sagde jeg til, at jeg tænkte, nu tager jeg springet og jeg noget nyt. Og hvad var det ligesom et projekt, du, du gerne ville praktisere på, på et førsthold i Rydkøbing? Jamen først og fremmest, så vil jeg jo se, om de idéer og den tro på, på mig, som spillerne havde i om jeg kunne skabe den samme tro over i Rydkøbing. Øh, og det viser sig rigtig, rigtig meget. Det viser rigtig hurtigt, at spillerne bød ind på det. Også, jeg fik i tale sig ret hurtigt, hvem jeg var og hvad jeg stod for. Øh, og jeg, kendte, jeg tror, jeg kendte en spiller derovre, da jeg kom derover. Ja. Men spillerne bød ind på det, øh, og de var sultne. Og det blev en succes. I rykkede fra serie 2 op i C1. Ja, i første uge. Ja. Så det var, det var fantastisk. Men det blev jo kun til et år det blev kun tæt over, ja. Desværre. Desværre, jeg havde en rigtig god tid i Rødkøbing. Det, ja. det, må jeg sige. Men du vendte tilbage til boldklub. Ja. Og øh, der blev du forespurgt, om du ville være træner for førsteholdet. Ja. Altså, øh, det må det have været ære at blive spurgt om det, når du har været rigtig, når du er en rigtig mand. Man kan sige, altså da, da jeg begyndte som træner, der var det jo et mål at blive førsteholdstræner i Tvede, så det, det gjorde jeg også ondt at skulle tage for Tvede af, fordi jeg ikke, der var ikke var mulighed for at blive førsteholdstræner der. Så den, da den mulighed bød sig, der var det jo det var et meget, meget hurtigt. der. Ja. Jeg var meget bæret over at blive tilbudt det. Og det var sæsonen 19 type, ja. og den kan jeg godt huske. Ja. Hvor jeg kan huske, at jeg havde meget ondt af ØB og Glamsbjerg og Tved. I lå jo til oprykning i det her corona -år, og, og har spillet formidabelt, og var på vej til at rykke op i Albanien. Mm. Og så blev øh, turneringen suspenderet, og I rykker ikke op. Alt blev aflyst. Hvordan var det? Det var et slag, altså for, for, for at sige det mildt, øh, både på mig og på hele min trænerstab for klubben, men især mine spillere. Altså, det, det var et hårdt slag, og det var oprydningsarbejde af den anden verden, vi skulle, vi skulle til. Øh, for det var nogle spillere, der havde, der havde, der havde, der havde troen på det projekt, vi søgte vi sig, da jeg kom til. Og de så jo lige pludselig, det virke Og vi følte jo et eller andet sted, den blev flået ud af hænderne på os, den oprykning. Jamen var det ikke svært så at skulle i gang med en ny sæson? Øh og vide, at I skal spille en hel sæson, hvor I egentlig burde øh, ligge i albaniserien, det har I spillet jer til. Men at I må fortsætte i sæt. Altså, hvad gjorde du og, og dine øh, hjælpere? Vi brugte ufattelig meget tid øh, på vores spillere. Vi brugte meget tid i, i forvejen på vores øh, drenge, også i privaten, ikke kun det det fodboldmæssigt. Men vi vidste jo udmærket godt, at vi skulle bruge endnu mere tid og få drengene til at tale til, hvad det egentlig følte. Øh, og det blev jo sådan et eller andet pædagogisk tiltag, kan man sige, til træning, øh, hvor vi brugte meget tid på, på at snakke og... Måske knap så meget tid på, på at træne i starten, øh, for vi skulle videre. Og jeg kunne jo godt aflæse på mine spillere, at de var hårdt ramt af det her. Og det var bare resultaterne også spred i starten af set, At øh, vi var simpelthen ramt mentalt. Ja, I startede jo skidt, men, men, men I kom jo virkelig stærkt igen. Hvad var årsagen til, at, at, at I kom så godt? Jamen det var det, det i truppen. Altså det, det er som en lille familie. Altså de 20 spillere, jeg havde her. Altså de er, de, de, mere end bare fodboldkammerater, og det, og det var derfor, vi rykkede op. Det var en kollektiv der bar det. Simpelthen at, det var simpelthen modbevis, hvad alle sagde, at der var mange, der gik og sagde, at vi havde bare haft en, en one-hit-wonder-sæson, den halv sæson der. Og, øh, vi vidste udmærket godt, at anden gang, der ville det blive endnu sværere at rykke op, jo, fordi at første gang, der kom vi lidt på baghjul, der var ikke rigtig nogen, der havde nogen forventninger til os. Nu her anden sæson, der lå vi nummer to, den blev, sæsonen blev annulleret, så vi vidste udmærket godt, at folk kendte os nu jo. Så det blev langt hårdere jo, men øh, spillerne gjorde det 2G. Og det er jo sæson 2021, vi snakker om. Mm -hmm. øh, hvordan var det så, da I spillede den sidste kamp, hvor I skulle vinde hjemme over din gamle klub, ja. R Rydkøbing, på Tved Stadion? Jamen altså for mig personligt var der jo mange følelser i spil Fordi mange af de spillere, jeg havde over i Rydkøbing, øh, holdt jeg stadig kontakt med. Og det var jo ikke på grund af truppen, jeg stoppede derovre. Så der var mange følelser i spil. Det var, det var en fantastisk dag for hele tiden. Altså ikke kun boldklub, men for hele tiden. Altså, der blev jo fyret fyret jo ved højlyst hvis man kan sige det på den måde. Jo. Så det, det, var jo en fantastisk fest, der varede ud til langt på natten. Jo. Det, det, var, det var stort. Det var en kæmpe dag. Ja, for det har været en lykkefølelse, for man har vel været under pres, at man egentlig burde have, have, have ligget i hele sæsonen, og så nu endelig at være rykket op? Ja, jeg tror også, jeg tror også selv, at selve det pres, der var for omverdenen, øh, gjorde, at vi i starten af sæsonen startede så svagt, som vi gjorde. Altså, de, der var vi mere hæmmet af det, end i, i, første sæson, da jeg overtog. Men da vi ligesom fik lukket af for omverdenen og begyndte at koncentrere os om fodbolden, øh, der begyndte det bare at, at spille ind. Øh, så vi vidste jo et eller andet sted, at der skulle gå meget galt i sidste runde mod Rødkøbing, for vi ikke rykkede op. Men jeg kan da tydeligt huske slutfløjtet. Altså, Selvom vi før træet, at det, det var en befrielse. Ja. Det var det. Og I har jo så spillet i Albaniserien i den her sæson, øh, Fyns øh, bedste række, Fynserien. Og det, I har jo klaret godt, øh, men øh, når du går ind til sådan en sæson, øh, hvordan forbereder du dig så, når I skal til at spille i en ny række, Albanisk serien? Jamen altså, jeg, jeg holder, jeg, jeg vil sige sådan, jeg holder jo ikke ferie, jeg holder jo ikke pause. Når vi går på pause, så går jeg ikke på pause, så forbereder jeg mig til den nye sæson. Øh, og heldigvis så har jeg da opbakning hjemmefra til at få lov til det. Øh, så begynder jeg begynder jo at reflektere over de ting, vi, har, vi kunne gøre bedre, og vi har gjort forkert i, i sæsonen før. Jeg begynder at kigge på de hold, vi skulle møde. Nu kan man så sige, at halvdelen af de hold, vi skulle møde, eller banesand, det var ikke nogen, vi havde med det i forvejen, så vi havde ikke noget kendskab til dem jo. Så det handler jo om at komme ud i træningsopstarten og se så mange træningskampe som overhovedet muligt, for lidt som at lure modstanderne lidt. Og det handler også om, at du gerne vil fortsætte også den her sæson med at udvikle det, I har lært de, de to første år i C1. 100 procent. Altså, vi, vi føler jo, at vi er langt fra færdige med det projekt her. Altså, der, den der trup, mener jeg, har så meget mere at byde på. Men vi mangler kun kontinuitet, altså det, det gør vi 100%, det, det bærer resultaterne op det kan vi se weekend efter weekend. Det er lidt en tur, når vi tror, vi er inde i et flow, øh, så bliver vi lige sparket tilbage, og, og det arbejder vi med, men det, det, det er en ung trup, altså jeg tror, vi har en gennemsnitsalder i truppen på 23, øh, og der er jo kun to, der har spillet på Albaniserie-niveau, øh, selvom de er fantastiske spillere, så det, det, det er jo en rutine, der skal spilles ind jo. Men det er vel en fordel, har jeg af, at være træner i klub som Tvede Boldklub. Der, der er vel ikke den store udskiftning, at der er et halvt hold, der rejser, og så kommer der et halvt nyt hold ind. Det, Ej, og... det er vel en fast grundstamme? Ja, det siger lidt om Tvide. Altså Det siger også lidt hvilken format klubben har. Altså, de, de er gode til at holde på spillerne, fordi det er så social en klub, der både byder ind på det sportslige, men også det sociale. Altså, det er en klub, der tager sig af sine medlemmer, og det er jo derfor, at vi har så mange medlemmer, som vi har, og, og en førsteholdstrope, hvor der er mange af de samme spillere, der går igennem. Og hvad er I så for en øh, type hold, øh, dem der kommer og kigger på jer? Jamen, det kommer lidt an på, hvilken modstander vi møder jo. Altså, jeg vil gerne se, øh, se et hold, der er boldbesiddende og, og kontrabaseret. Altså, jeg vil godt have, at vi, vi løber langt mere end modstanderen til hver evig eneste kamp. Og nogle gange går det, nogle gange går det ikke. Det var derfor, vi har, vi har en del at arbejde med, men altså, vi har jo heldigvis haft flere gode kampe, end vi har haft dårlige. Så øh, et, et, et hold, der gerne vil være boldbesiddende, men øh, krydret med det kontramateriale. Hvis jeg sådan øh, kigger lidt ned over jeres resultattavle, altså der, der, der er nogle kampe, der, der, der bliver lavet mange mål, både her og der. Det må vi sige, altså jeg tror, det var Middelfras anfører, der, der i tal satte os som uh, Leeds United, At vi scorede mm. mange mål og lukker mange mål ind, og det, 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 det er jo rigtigt nok jo. Altså vi scorer jo mange mål. Men vi lukker desværre også alt for mange, mange ind, altså, det, og det skal vi jo selvfølgelig råde brud på. Der, jeg tror kun, at vi har haft to clean sheets i hele den sæson her, mm. men heldigvis så laver vi også mange mål. Mm. Øh, og i sidste ende handler om at få tre point, jo. Men æ, I er vel også et hold, der er kendt for, at, at altså, I kæmper for hinanden, altså I, I, I kæmper for Tveds øh, logo? Ja, altså jeg stort, sat stor dyd ud af, da jeg kom til Tved, at øh, det var kollektivt, der skulle bære det. Det var ikke individerne. Det vil sige, at det handler ikke om, at vi har to spillere, der, der, der er på et højere niveau end resten af truppen. Det handler om, at kollektivt vinder. Altså de 14 mand, vi udtager til kamp, og de seks mand, der faktisk er ved siden af os, er det dem, der står sammen. Øh, og der er en kæmpe opbakning til hinanden. Selvom de, de, de kæmper om hver plads, øh, så bakker de hinanden om 100% hele vejen igennem. Både på banen, men også ude for banen. Det er jo også spillere, der ses privat jo. Så det er bare mere en kammerater. Og det er vel også en vigtig ting. Jeg synes ikke, der er så mange går til seriefodbold og seriefodbold, seriefodbold som for 20-30 år siden. Men hos jer, der er mange tilskuer. Man fornemmer, at I får rigtig god opbakning fra lægterne. Ja, en fantastisk opbakning. Altså selv på udebanen. Altså på udebanen føler vi jo ikke, at vi spiller på udebanen. Jo. Fordi vi har så mange øh, fans, vil jeg kalde det, der, der, kommer og bakker op om os. Og så det, de er der i tygt og tynd. Selv på de øh, kritiske dage. Øh, og de er kritiske i vores fans, og det skal de jo have lov til at være. Øh, de betaler trods alt indgang, og de lægger sindssygt meget frivilligt arbejde op i klubben, så de kan tillade sig at være kritiske. Men de har også en... en, en... altså, de giver så meget til, til, til spillerne, og så er der jo mange forældre, der står derude. Ja. Jeg lader mærke til, at I har et lille hjørne op. Der, der er barnvognet og de små baby. Det er dem, der skal uh, senere være fodboldspillere i Tvede Ja, forhåbentlig. Ja. Men øh, hvad er det sådan øh, øh, jeres klub er det ikke sådan en klub hvor hvor der er både samhørighed på banen og også øh, inde i klubhuset. Altså der er også et klubliv uden for banen. Det er der. Altså vores jo er jo åben stort set 24/7 på grund af vores lillemor, kalder vi hende Hanne, som er en, en lillemor for alle spillerne derinde. Altså hun kører et kæmpe stykke arbejde i tved, og hun er der bare Altid. Øh, vi kan altid få fat på en, men klubhuset er jo altid åben, og der er altid livkaffeteret både efter kampen, før kampen, og også på dage, hvor der ikke øh, sker noget fodbold, så er drengene gode til at samle som en Champions League-kamp eller noget andet. Ja. Så der er altid liv i huset. Kende, hvad sådan årene, hvad, hvad vægter du som træner? Jeg vil sige, det, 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 det jeg vægter mest, det, det, er tillid og gensidig respekt. Øh, det var hårdt for mig at gå for spiller som træner, fordi at finde den balance der jeg er ikke en træner, der sætter sig ud i omklædningsrummet efter kampen og, og drikker en øl med spillerne. Øh, det er ikke. Den balance bliver jeg simpelthen nødt til at have til mine spillere. Men det er med ikke sagt, at jeg ikke er tæt på dem, for det er jeg. Øh, men, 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 tillid og gensidig respekt, er noget, jeg vægter allerhøjst. Øh, det er nogle værdier og normer, jeg også lever af i privaten, så dem har jeg taget med ind i min Hvor meget tid bruger du på at, prøve at være øh, Mellem 25 og 30 timer om ugen. Men det, det er været en hård øh, hverdag for dig. Du bruger meget tid på fodbold. Du har, har en børne øh, børnefamilie, øh, og du arbejder på Langeland fuldtid, så, så du kan godt få tiden til at gå, vel? Jeg keder mig i hvert fald ikke. Øh, fritid er der ikke så meget af, men øh, igen, som jeg sagde tidligere, så har jeg opbakning fra og øh, aftalen med fruen derhjemme, det er jo, jeg må bruge lige så meget tid på det, som jeg vil, men så længe når jeg er hjemme, så er jeg til stede. Ja. Øh, så det er aftalen lige nu. Men man fornemmer, at du har både tro og tillid til dine spillere og, og ledelsens evner i og omkring uh, Tved Boldklub. 100 Altså Nu har vi jo skiftet uh, seniorformanden ud uh, og fået Joachim Holmen, mm. uh, som jeg selv har trænet, uh, som uh, har været på post et halvt års tid, men så har vi Michael Bisbro som formand og Claus Algær som ungdomsformand. De gør et kæmpe stykke arbejde, uh, kæmpe stykke frivilligt arbejde. Og nu hørte jeg jo også interviewet med Michael Bispo, man synes, at jeg kimer ham ned stort ja. 24-7, og det, og, det, og, det gør jeg jo også, øh, fordi jeg tænker fodbold 24-7. Øh, men vi, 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 har, vi, har, en god base i tved, altså både bag kulissen og foran. Der er mange træner der er træner for et førstehold rundt omkring i, i Danmark, som tager deres bil, og så kører de til træning ind i klubben og træner spillerne, og så kører de hjem igen jeg har indtryk af, at du er en lidt anderledes træner, som også ikke bare er førsteholdstræner, men kigger også lidt ned på anden og hold og hvad der foregår i undersafdelingen. Altså er lidt af klubbens mand. har jeg ret i det? Jamen, det vælger jeg da i hvert fald selv at, give dig ret i. Altså jeg har med mit førstehold, og jeg bruger, bruger, tid på at se anden hold, jeg bruger tid på at komme ind i omklædningsrummet. Jeg vil gerne bruge mere tid på at se vores ungdommand. Der er desværre bare ikke så meget tid i kalenderen lige p.t., men, men jeg kender dog spillerne dernede, og jeg kender trænerne øh, og alle, der har et TV logo på, hilser jeg på, selvom vi selvom måske ikke lige har set hinanden før, øh, så, så jeg gør da mit til at være omkring klubben. Bruger ja. du meget tid, øh, når en sæson skal i gang, af, af, eller når I skal spille mod kommende modstandere i weekenden, bruger du meget tid på modstanderne? Skal ud og kigge, hvordan spiller de, øh, eller, eller du har fuld fokus på dit hold? Jamen, jeg har jo altid sagt, at fokuset skal være på mit eget hold. Altså, vi spiller på den måde, vi spiller. Men jeg må jo komme lidt til den erkendelse, efter vi kom op i Albanien, at der møder vi bare bedre taktisk hold, end, end vi gjorde i sæt, så, så der er bare et krav til at justere nogle gange at gå på kompromis med de ting, du egentlig tænker inden for fodbold, og den koncept, du har. Og det har vi også været nødsat til. Øh, men, men jeg ser så mange træningskampe, jeg overhovedet får lov til. Lad mig sige det på den måde. Men træningskamp, det er en ting. Turnering, det er vel noget andet. Det er det. Jeg vælger at prioritere at se anholdet, i stedet for at tage ud og se en kamp i Albaniserien mod en modstander, vi måske ikke har mødt. Der vælger jeg at prioritere vores anhold. Mm -hmm. Er der egentlig tid på det her niveau, du som træner både kan udvikle det kollektivt, som jo selvfølgelig er vigtigt, men er der også tid til, ud over det, at ligesom forbedre de enkelte spillers kunde? Det er der. Øh, altså, når vi træner jo så træner vi som enhed, og så, så er det enheden jeg bruger tid på øh, ude for træning. Der skriver jeg jo og ringer med mine spillere hele tiden, og jeg har jo nogle spillere der til tider ringer til mig og, og gerne vil høre hvad jeg tænker om, om de forskellige ting, hvad de skal forbedres på øh, øh, og så, videre. Så, der, så har vi jo individuelle samtaler, og, men jeg snakker jo med mine spillere konstant. Jeg ved jo, hvad de laver hele tiden, selv, selv når det ikke til træning. Så det vil sige, at det er både det spillemæssige og det mentale, at du arbejder meget med. 100%. det går i hånd i hånd i min anden. Ja. Er det sådan du, hvor får du inspiration fra øh, ved at være fodboldtræner? Er det, øh, er det nogle bestemte træner du kigger på, eller eller er det simpelthen dit eget fokus på dig selv, at det er det jeg går efter? Jamen, jeg tror, jeg har fået inspiration igennem årene af lidt forskellige træner øh, fra hver sin park. Jeg vil sige, at øh, den, den træner, jeg har haft, som var bedste mandskabspleje øh, og det taktiske, og nu bliver jeg dunket i hovedet af hans tvillingbror, men det er jo nok Søren Sliftgård øh, i min verden. Men, men, men ledermæssigt, der er det jo nok Peter Sliftgård, øh, hvor jeg har taget noget med for de to. Øh, internationalt, altså der, der er jo mange forskellige spillestiler, Altså, jeg vælger jo, jeg, selvfølgelig vil jeg gerne have, at vi spiller som Liverpool fi, øh, i 90 minutter, men det kan jeg jo selvfølgelig ikke lade sig gøre, men jeg vælger da at se på, at øh, vi sætter vores præg på kampen i, i presssituationer, i boldbesiddelse osv. Øh, nu er jeg jo okay kæmpe Manchester United-fan, så, så der er jo nok nogen, der vil skæve lidt, når jeg siger de ting jeg, ja, men man, jeg beundrer jo Liverpools spilstil. Mm -hmm. og den måde, Jurgen Klopp han tager sig sin sine spillere på. Øh, men de de, de ser op til, har meget brugt noget frem, det, det tror jeg ikke. Men altså, nu har jeg også set jer spille nogle, nogle kampe, og, og, og det er positiv fodbold. I vil slås for det, og I kæmper, og, og der er tempo på. min optik, der skal vi jo være det hold, der løber mest uanset modstander vi med. Ja. Øh, og det er også derfor, vi træner så hårdt, som vi gør. Øh, vi træner kun to gange om ugen, øh, men vi træner intenst, når vi træner. Øh, der, der er små breaks i, imellem øvelserne, vinteropstarten, tror jeg godt, min mine spillere kan, kan, skrive under på, at det er et rent helvede for at sige det, for at sige det lige ud. Mm. Øh, der, der knaller vi til dem, men det er også, jeg tror, vi har haft 7-8 kamp i løbet af de tre sæsoner, jeg snart har lavet, hvor vi har lavet det vendende mål i overtiden. Og det er simpelthen fordi, vi har mere energi i modstanderne. Og I, du har en trup, der så, så møder op to gange om ugen, og det, der er, det er meget intensivt lige fra start til slut, og de møder op hver eneste gang? Jeg tror, vi har, jeg har en trup på 20 mand, og vi er gennemsnittet mellem 16 og 17 til træning hver mm. gang. Så det kan jeg jo ikke sætte en finger på. Ja. Men er det ikke noget, at, at klubberne kæmper lidt med, at, at, der ikke er så mange, der bakker op omkring træning, når de spiller Albanis spiller serie 1, serie 2? Jo, altså, det, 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 skal jeg jo ikke svare på, men jeg kan jo, jeg kan jo se, at det taler til tydelige, til tydelige sprog, når vi spiller nogle kamp med hensyn til de hold, vi møder, at jamen, det er måske en stamme, på 14 mand, hvor måske kun de syv træner fast to gange om ugen. Det kan vi jo godt se på nogle spillere, der får kramper og diverse ting efter 60 minutter. Øh, men det skal jeg ikke gøre mig klog på. Altså, jeg, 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 fokuserer fuldstændig på min egen trup, og jeg kan kun se, at min trup de træner stenhårdt. Ja. Altså sådan, I har samarbejde med anden hold, eller, eller I træner ja. hver for sig? Jamen altså for mig er det jo et krav, at de spillere, der bliver valgt fra til, til førsteholdet, at de spiller anden holdet. Det er mere et, og det lyder hårdt, men det er mere et krav, end det er et valg. Og det har simpelthen noget at gøre med, at vi var rykke vores anhold. Og ligesom indikere over for både vores anholdstræner team, men også de spillere, der er, at man ikke får fint til at rykke ned og spille på anholdet. Og jeg ved jo godt, det er et kæmpe spring at gå fra Albanisand til Serie 3. Og man bliver jo altid skuffet, når man bliver fravalgt. Men, men, men der er heller ikke noget, spillerne går ned og spiller, og de gør deres hyppeste. Ja. Nu har du haft succes som træner i, i Tved og, og, og har trænet klubben af flere gange. Men øh, du kan ikke være træner i Tved altid jo. Hvordan ser du sådan uh, Tvede Boldklubs uh, fremtid? Jamen altså, jeg tror den er lys. Altså jeg tror den er lys, fordi vi har en, uh, en trup, der er der for klubben og ikke for mig. Hvis man kan sige det på den måde. Spillerne er der ikke, fordi jeg er der. Spillerne er der, fordi de elsker at være i Boldklub. Og de kommer til at være der, når jeg smutter. Den dag jeg smutter. Uh, så jeg vil sige, hvis jeg skal give et råd til, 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 en, til en kommende træner i Tvede Boldklub, det er at uh, så de spiller her, de, de blev i tre år. både blidt og både hårdt. Og det, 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 skal man fortsætte med. for fordi så, så, så de alt. Men det er jo også vigtigt, når man taler om en klubs fremtid. hvordan ser det ud med trænersituationen? Hvordan ser det ud med ungdomsspillerne? Altså, der skal jo også være nogle talenter der for at tvede. I er en klub, der ligesom skal fodre jeres øh, fodre hold med egne spillere? Det var vi jo førhen. Det var vi førhen. Den gang, jeg spillede ungdomsfodbold. Der, der, der fodrede vi de hold med ungdomsspillere. Øh, det har vi ikke gjort så meget i sidste år, desværre. Øh, vi har haft nogle ungdomsafdelinger, øh, der desværre er gået lidt i tu, og de blev lidt spredt både til Svendborg og ind til OB. Øh, nu har vi en U15-række, øh, U15 jeg tror, de ligger nummer et i, i, i deres række, hvor der er nogle, nogle, nogle gode unge drenge dernede, som vi jo håber på bliver et søde boldklub. Men det er jo også lige så meget op til os selv. Vi kan jo ikke bare gå og håbe på, at de bare bliver. Altså, det, det, det skal vi også tage vare på selv. Kenne, når du sådan kigger lidt frem i tiden, øh, er du så øh, stadigvæk fodboldtræner øh, de kommende år, eller de næste 5-10 år? Ja, det er. Det er. Så længe, altså, jeg siger jo hele tiden, altså, så længe jeg får lov til at være træner. Er det er fruen derhjemme? Det er fruen derhjemme. Ja. Øh, og det er ikke fordi, hun dikterer slet gang overhovedet ikke der, men hvis jeg ikke havde den opbakning hjemmefra, så ville jeg heller ikke kunne yde den, den måde, jeg træner på, fordi hun ved, at jeg lægger mange timer i det. Og jeg vil ikke kunne gå ned og kun bruge 10 timer om ugen øh, på fodbold, fordi så vil jeg ikke være den træner, jeg er i dag. Hvad er det, hvad er det der er så fedt ved at være fodboldtræner? Jamen forberedelserne, idéerne, tager man fejl, øh, går man, er man helt forkert på den? Altså, ændring, altså den måde, at på et eller andet sted, så er det jo spillerne, der spiller kampen, men, men du står jo lidt derude og et eller andet sted kan diktere slagets gang på en eller anden måde. Øh, og så er det jo op til spillerne at byde ind, men, men jeg elsker jo det hele. Jeg elsker jo forberedelserne, jeg elsker også udbanekampene. Øh, Jamen det hele, det er nok hele pakken. Altså jeg vil sige det der er tungest, det er jo nok vinteropstarten. Men den bedste følelse det er, at der er lige flot af og kampen er vundet, og man skal ned i sit omklædningsrum. Det er en fantastisk følelse, men jeg har det også sådan at jeg kommer nok lidt hurtigere videre end spillerne gør. Hvis vi vinder en lørdag, så er jeg videre søndag. Så fokuserer jeg på træning til torsdag og den kommende kamp. Øh, og nogen vil jo sige, at tag det nu roligt, nyd det nu i hvert fald lige i 48 timer, men jeg har brug for at komme videre med det samme, ja. øh, for ikke at hænge i det. Kenne, du, skal, du er en dygtig unge træner, og du skal selvfølgelig også videre på et tidspunkt. Øh, hvad, hvad, forventer du, og hvad, vil du, hvad er det for nogle klubber, du gerne vil arbejde i? Altså, øh, det er ikke hvem som helst, du vil sige ja til, vel? Nej, det er det altså for mig, øh, jeg tror det overall for mig, det er, at jeg er interesseret i en, en, klub, der er færdigudviklet. Der står et sted, hvor de har det fint med at stå der, hvor de har en trup, der har noget af det, de skulle nå. Altså for mig øh, bygger det nok på, at jeg får en sulten trup, en, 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 ledelse, der har en langsigtet plan, og ikke kun en kortsigtet plan. Øh, men den skal også i talsættes. Den skal i talsættes højt, også til omverdenen, ikke kun internt, men også eksternt. Øh, så for mig forstå mig ret, er det, er det lige meget, hvad klubnavn der står, så længe projektet er spændende. Så det vil jeg altså gerne være med i en udviklingsproces. Ja, det vil jeg gerne. Er det så lige meget, om det er serie 1 eller det er Fyns serie, eller det er at Dam er, er det store ambitioner du har, øh, om du ligger i Serie, eller højere nu, eller, eller hvordan? Jamen jeg vil sige det sådan, hvis der kom en klub i, i toppen af serie 1 og der kom en klub i DS, der var færdigudviklet, men, men det hold i Serie det var, det var et projekt, jeg kunne se mig selv i, så ville jeg vælge det til, hver, til hver tid. Ja. Kenneth Bryde, du skal have tak, fordi du kiggede forbi her i studiet, og tillykke med de fine forløb i du har haft som fodboldtræner. Tusind tak. Og hermed er Sportsmagasinet slut for denne gang. Jeg er klar med en ny sportsgæst igen i næste uge her på Sydfyn TV. Det var ordene. Klare have det godt, og på gensyn.